Den er helt andet sted, fordi jeg har læst, da vi havde eftermiddagslur. Det kan jeg nok finde for dig. Det bliver dejligt at komme til at sove, hva'? Den ligger her under fars t-shirt. Nå ja, det er godt. Godnat historie. Så starter vi her. Så spørger pigen, hvor er den langhårede kanin blevet af? Giv mig den så under uret, som jeg sidder her. Tittibø, siger kaninen. Nu er det tid til at sove. Så spørger drengen, hvor er den stribede tiger? Du springer i siderne, skat. Hvor er den stribede tiger? Gemmer den så bag gardinet? Tittibø. Ja, der var den. Ja, så bladrer vi. Så spørger drengen, hvor er den fine dukke? Gemmer den så bag bogen, jeg læser? Tittibø, siger hun. For der var hun, og hun har sådan noget fint hår, ikke? Kan vi bladre? Så siger den lille pige, hvor er kælegrisen blevet af? Gemmer den så under huden, jeg sidder på? Tittepø, siger den, da den kommer frem fra puden, ikke? Nu har du mærket den bløde mave der. Bløde maven. Ja. Der, det gider du ikke. Så siger drengen her til sidst, hvor er alle tøjdyrene? Hvor er alle tøjdyrene blevet af? Gemmer de sig under tæppet? Han spørger, om de gemmer sig under tæppet. Skal vi kigge under tæppet? Skal vi lige kigge under tæppet og se, om der er nogle tøjdyr? Ja, der var de. Der ligger lige alle sammen og sover. Så vi skal være helt stille. De sover alle sammen nu, fordi klokken er mange og lang tid for alle tøjdyrene til at sove. Og det er de også for vejen, ikke? Så er det tid til at komme i seng.